Jeg skal med kusine til Italien nu, fordi at, vi har snakket om at tage til Italien. Og nu er det endelig nu, det sker. Og jeg får simpelthen lov til at pjekke mandag tirsdag på skole. Det må man ikke, børn. Det må man ikke. Men i hvert fald alle sammen, så tager jeg til Italien nu og kommer hjem på tirsdag. Så det er lige lørdag til tirsdag i 4 dage eller sådan noget. Så det er fucking lækkert. Vi holder her, så nu er vi kraftedeme i Pescara i Italien. Her alle sammen, nu har vi fået lejet en bil, og den holder her. Lynet, det er mega fedt, og det er en Opel. Det er ikke sådan den vildeste bil, men den er faktisk lækker nok. Det er sgu meget fedt alligevel, for nu er jeg i Italien. Hvad er fantastisk, og vi er glade. Er det ikke rigtigt? Ja! Yeah! Nu står vi lidt klemt i den lille elevator. Og så skal vi op til den lejlighed, hvor vi skal være i de næste par dage her. Vi er nu kommet hen til det her sted, hvor vi skal være de her dage her. Så det er super hyggeligt. Vi kommer ikke til at være så meget herinde, når vi mest skal ud, mig og min kusine. I can feel no people wrong, you just wanna be famous. Please don't kill my vibe. Please don't kill my vibe. Let's go! Jesus, i virkeligheden ikke? I kan ikke forstå, hvor fantastisk det er. Der var lige en, der dyttede af mig, fordi jeg stod midt ude på vejen og blokkede. Så nu skal vi hen min kusines bedste veninde, som hedder Martina, som også har været hos os i Danmark. Hun er vildt sød. Og så kommer jeg over til hendes hus, og så siger det bare plaf. Det er meget svært at se i virkeligheden, hvor sejt det er, men det er ret sejt. Det er helt sindssygt. Okay. Og det er så deres køkken. Nu er vi ude af det her fantastiske hus her. Og nu, mine damer og herrer, nu skal vi spise. Vi har kørt lidt i bil nu, og vi er kommet frem til det sted, hvor vi skal være. Og prøv at se. Jeg ved ikke, om I kan se det så godt, men der er bare et kæmpe stort bjerg her. Det er fucking sindssygt. Det er lækkert. Fucking koldt. Hvordan kan det være så fucking koldt? Det er lækkert. Alle sammen, som vi lige har set, så har jeg lige været nede i noget vand. Det var mega lækkert. Nu skal vi endelig spise frokost, og vi laver lige picnic her. Fucking froderne, altså. Det er fucking froderne. Jeg er blevet solbrændt. What the? Men i dag, da vi var i bjergene, så gik mit kamera død på strøm. Så det var ikke så godt. Klokken er ved at være 9 nu, og det vil sige, at vi skal ned og have noget aftensmad. Og vi skal ned på en eller anden pop-ting. Vi glæder os meget, gør vi ikke, Anna? Der er et grimt toilet, og så er der et flot toilet. Jeg bruger det flotte, fordi det er flot. Jeg gider ikke bruge det grimme. Det her det er lidt mere gammeldags grimt, og så kan man bare gå herover. Og så okay, nu tror jeg, I har forstået det, ikke? Så det er simpelthen hårdt, når jeg lige har været glad, så sutlort. Nu skal vi til at ud og spise, så jeg skal lige have mine sko på. Og så skal de sociale medier jo lige tjekkes, fordi fuck, hvor ser jeg lort ud. Nu skal vi spise. Men jeg er lige der virkelig lort. Piger, undskyld. Okay, vi skal ned og have noget mad nu. Jeg tager ikke jer med, fordi jeg vil gerne lige have frihed til lige at gå ned og spise sådan noget. Så vi ses, når jeg kommer hjem igen i aften. Vi har været ude og spise pizza. Det var super lækkert. Det har været super hyggeligt. Her dag 2 i Italien. Hey alle sammen, nu er det simpelthen dag 3. Lad mig med hate på jer grim, sådan som mit hår ud, når jeg ikke har været i bad om morgenen.
håber, I kunne lide nogle af de her billeder, I lige har fået set her fra bilen af. Ja, okay, der er faktisk virkelig godt lys her. Men ja, nu skal vi i hvert fald ud i byen igen, og så skal vi shoppe og lave en masse hyggelige ting, så yes. Jeg ved ikke lige, om der er fokus i præcis, men nu skal vi simpelthen shoppe. Og nu er vi kommet ned til shoppinggaden, så ja. Inden vi lige skal ud på nogle butikker og sådan noget, så har vi lige taget sådan 2 små pizzaer her. Det er bare sådan meget små nogle, og de ser virkelig lækre ud faktisk. Jeg har lige fået kigget på sådan en skjorte-ting i en skaterbutik, som jeg synes var meget fed. Men jeg vil gerne lige kigge på noget mere tøj, inden jeg købte den, fordi det kan jo være, at jeg finder noget, som jeg synes er federe. Men lige nu, så skal vi over og have en is. Vi har rimelig meget, og vi har også lige fået sådan en mini-pizza og sådan noget. Men der skal ædes, fordi jeg skal udnytte min tid i Italien. Nu sidder vi lige ud af lille is. Det er vildt front. Ja. Vi skal ned og have noget aftensmad nu, og jeg tænker ikke, at jeg tager med, fordi der er ikke så meget strøm tilbage. Men vi ses lige om lidt, når vi kommer tilbage igen, så farvel. Hej alle sammen, det er en rigtig akavet vinkel. Jeg skal faktisk hjem i morgen, men vi ved ikke, om jeg kommer hjem i morgen eller ikke. Det finder vi ud af, så vi ses i morgen. Hej alle sammen, som jeg lige har sagt, så var det ikke sikkert, at jeg kunne komme hjem. Og nej, jeg kommer ikke hjem i dag. Og det er mega åndssvagt, fordi at man skulle være et eller andet 16 eller sådan noget. Jeg kunne ikke rejse alene, og det er sygt åndssvagt, selvom jeg godt sagtens kan. Men ja, så tager vi lige en dag mere, og så rejser jeg så hjem i morgen i stedet for. Det bliver lidt ekstra penge og sådan noget, det er ret nederen med sådan er det. Man skal jo se positivt på tingene, som man siger. Nu skal vi være ulækker igen og have noget mere lækker morgenmad. Maybe you should pull the fucking trigger. Pull the trigger. Ain't nobody gonna do for you. Pull the trigger. Don't hesitate, just shoot. Hey. Watch your step. Hej. Så blev vi lige eksploderet med flotte billeder. Det her, det var faktisk den sidste dag, jeg skulle være i Italien. Jeg skulle faktisk hjem i dag, men jeg tager hjem i morgen. Der sker ikke så meget mere i dag, som er værd at vise. Men vi kører til Rom i nat klokken 2. Og så flyver jeg så fra Rom klokken 7. Så yes!